Jens. Jeg er også på den afdeling, hvor Jens Christian kommer fra. Han er faktisk min vejleder sammen med Brody Sandel og Rasmus Ejernes. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme her og fortælle jer om status for bevejlingprojekter i Danmark anno 2013. Det, jeg kommer til at vise jer i det her oplæg, det er ting og sager, jeg har lavet det sidste år, det første år på mit PhD-projekt. Og jeg startede for et år siden sammen med Jens Christian med det her PhD-projekt, som egentlig handler om økologiske konsekvenser og muligheder af rewilding. Og der dykkede vi som noget af det første ned i rewilding-litteraturen for at se, hvad er der egentlig lavet, hvad ved man egentlig om rewilding. Og som man kan se her, så er der et stigende antal studier, der bliver publiceret herovre på den venstre graf. Der kommer endnu flere artikler her i 2013. Men det, der ligesom var budskabet her, det var, at meget af det litteratur, der kom ud om rewilding, det er artikler, der er baseret på meninger, holdninger og følelser, som I kan se herovre på figuren til højre. Så man kan sige, der er et stort behov for at få noget mere viden om, hvad der sådan rent eksperimentelt sker, når man laver rewilding. Og det er ligesom noget af det, mit PhD-projekt gerne vil bidrage med, at få den her bar, hvor der står 8, nu skal jeg se, om jeg får pilen til at fungere, til at vokse lidt. Så der er altså brug for faktuel viden, og det er blandt andet det, som jeg vil vise lidt om her. Oplægget kommer til at bestå af to dele, nemlig som afspejler de to spørgsmål, vi stillede os selv, dengang vi startede projektet, nemlig hvad er effekterne af rewilding? Og for at finde ud af, hvad effekterne af rewilding er, jamen, så er det jo ret logisk at gå ud og finde ud af, hvor er projekterne? Og det vidste vi egentlig ikke ret meget om. Så det bliver ligesom ret logisk at starte med at lave en kortlægning af rewilding-projekter i Danmark. Så det bliver den første del af oplægget her, og den anden del, den afspejler nemlig nummer to spørgsmål, vi stillede os selv, nemlig hvordan kan rewilding så implementeres i Danmark? Og det er jo ikke os forskere, der implementerer rewilding. Så vi fandt ud af, at det var rigtig oplagt at spørge folk, der arbejder med naturforvaltning i Danmark, om hvad deres holdninger egentlig er til rewilding som et værktøj i naturforvaltningen. Og vi fik lavet et spørgeskema for at uddele på nogle konferencer, der har været i løbet af de sidste par år. Men først kortlægningsprojektet. Helt simpelt så gjorde vi det, at vi kontaktede alle de offentlige naturforvaltningsenheder i Danmark, alle arealforvaltningsenhederne under Naturstyrelsen og kommunerne, og stillede dem spørgsmål, er der rewilding i gang ude i jeres enhed? Vil der være det inden for de næste 5 år? I så fald, hvad er det for nogle arter, hvad er det for nogle habitater osv.? Og vi sendte forespørgsler ud, at det har vi sådan set gjort en helt lille gang efterhånden, men sådan det startede i foråret 2013. I dag der har vi fået svar fra 89 kommuner ud af de 98, der er i Danmark, og vi har fået 16 svar fra de 18 enheder under Naturstyrelsen, som forvalter areal. Og det er så resultaterne for de her svar, vi har fået ind med mail, som jeg præsenterer. Og resultaterne ser sådan her ud. Det er et kort over Danmark med kommunegrænserne på, de administrative kommunegrænser fra 2007. Og det man kan se her, det er jo så, hvad skal man sige, al den information, vi har fået, også fra Naturstyrelserne og fra alle kommunerne, de er samlet på det her kort, så der, vi har ikke et tilsvarende kort for Naturstyrelsens områder. Men som I kan se her, så er der altså omtrent 7 kommuner, hvor vi ikke har noget data, det er de hvide kommuner, og så er der en hel masse gule kommuner, det er der, hvor vi ved, der ikke foregår noget rewilding. Det er i hvert fald det, vi har fået meldt tilbage. Så er der de lysegrønne kommuner, hvor der er planlagt rewilding-projekter, og så er der de mørkegrønne, hvor der er allerede i gangværende rewilding-projekter. Og for lige at give jer et indtryk af, hvor stor variation i projekterne egentlig er, så mange forskellige arter, der egentlig bliver brugt, så lavede den her lille tabel, for at give jer det indtryk. Man kunne også vise det lidt på en anden måde, som jeg lige har tænkt mig. Jeg har udvalgt nogle af projekterne for lige at vise, hvor de foregår, og nogle billeder derfra. Nogle af de mest kendte projekter er jo bæverudsætningen over ved Klosterheden, i Lemvig og på Nordsjælland. Så er der de europæiske bisonprojekter over på Almingen på Bornholm, og så op ved Vorup og på Randers Regnskov, som er et projekt med Ove Jensen Fonde og Randers Regnskov. Så er der lidt et hotspot-område oppe i Lille Vildmose, hvor der både er krondyr og vildsvin og noget uokselignende kvæg ude på strandingene. Og måske el om et par år, men det tror jeg, Rita hun vil fortælle meget mere om. Så er der også en del private projekter med dårdyr, som I kan se her. Og det er ikke sikkert, at vi har fået alle projekterne ind her, men det er jo alt efter, hvad der er blevet svaret på de her forespørgsler. Der er også vildhesteprojekter. Projekterne med vildhest, de startede egentlig
hernede i Vordingborg Kommune, her på den her ø, der hedder Tærø, hvor det er et privat projekt, der startede i midten af 1960'erne, og hvor faktisk satellitter fra den her flok af heste er blevet sat ud på Sydlangeland, som er et af de mest kendte vildhestprojekter i Danmark, men hvor der også videre er blevet sat heste ud over ved Ringkøbingskjern flere forskellige steder der. Der er også nogle af Naturstyrelsens hesteprojekter med islandske heste, både nede for relativt nylig ved Ulvshale, men også oppe i Gribskov. Og så er der f.eks. projekter med krondyr, som her ved Klelund Dyrehave. Og det her billede, det er taget af et vildkamera over i dyrehaven der. Så som I nok kan se, så er der ret stor variation i de her projekter, og man kunne måske godt synes, at der er et behov for ligesom at kunne kategorisere de her forskellige projekter, for at bedre kunne lave en meningsudveksling, forstået på den måde, at det er vigtigt at vide, hvorfra man trækker erfaringerne for at kunne bruge dem videre i andre projekter. Og der kunne man måske bruge sådan en model som den her til at hjælpe sig selv med at kategorisere de her forskellige projekter på en såkaldt rewilding-skala. Og der har jeg plottet op på y-aksen intensiteten af forvaltningen, med meget lidt intensitet for neden og meget for oven, og så vildheden af arten ud af x-aksen. Og for lige at give sådan et indblik i, hvor et projekt kunne blive placeret, så f.eks. et almindeligt naturplejeprojekt med tamkvæg med sommergræsning kunne placeres herop. For eksempel vildhæsene nede fra Langeland, de kunne placeres her, fordi der stadigvæk foregår en hel del forvaltning på dem. For eksempel bliver der hængsene taget ud for at undgå indavl. Og så for eksempel et rigtigt bevaringsprojekt, det kunne være udsætningen af bæver, hvor de er fritgående nu, og der bliver nærmest ikke lavet noget forvaltning på dem. Så altså arbejde med en kategori, der hedder rewilding, projekter med aspekter af rewilding, og så projekter, der slet ikke er rewilding. Så hvis man bruger den her konceptuelle model på det her data, vi har fået ind fra kommunerne og fra Naturstyrelserne, og bruger det på det her kort, jamen så ændrer udseendet sig jo så lidt. Og så kan man se... Hvad for noget? Ja, den er jo kommet her til sig selv. Så hvad skal man sige, hvis man skal bruge nogle af de begreber, som Jens Christian arbejder med, så er det jo ofte projekter, hvor der har været en menneskelig indgriben i starten af projektet, som bliver betragtet som rewilding. Men altså de her mørkegrønne områder er bæverprojekterne, og alle de projekter, der er kunne kategoriseres som projekter med aspekter af rewilding, de har fået en anden farve her. Men jeg synes, budskabet ved den her kortlægning er, at der faktisk eksisterer en hel masse viden om, hvordan man kunne arbejde med forskellige arter, mere hårdføre arter, måske mere eksotiske arter. Så viden er der allerede. Det er bare et spørgsmål at få den kommunikeret videre. Det var sådan set den første del af oplægget. Den anden del af oplægget, den handler om det her spørgeskemaundersøgelse, vi har lavet. Fordi kort tid efter, jeg startede mit PhD-projekt, der var der den her temadag om evidensbaseret naturforvaltning i Aarhus. Og vi tænkte, at det var rigtig smart at dele et spørgeskema ud der, og så få nogle idéer om, hvad er det egentlig folk de mener om rewilding som et værktøj i naturforvaltning. Og det gentog vi igen i 2013 på Biodiversitetssymposiet herovre i København. Som I kan se, så er der lidt forskellige svarprocent på det. Men det er altså resultaterne for de her spørgeskemaer. I alt lige omtrent 170 udførte spørgeskemaer, vi har fået ind derfra. Og som I kan se her på de her grafer, der har vi fraktioner af respondenter op ad y-aksen, og så de forskellige spørgsmål, vi har stillet ud af x-aksen. Og grøn er ja, og gul er nej. Så det, vi har spurgt om her blandt andet på den første bar, det er, at kender folk egentlig til termen rewilding? Er det en term, som bare kun figurerer inden for forskning? Og det, man egentlig kan se, det er, at helt klart er det en term, der er kendt ude i forvaltningen, eller af de respondenter, der kommer for eksempel til sådan naturforvaltningskonferencer. Der er også rigtig mange, der synes, altså op over 80%, der synes, at rewilding faktisk skal implementeres som et værktøj i naturforvaltningen. Og der er også stor kendskab til danske projekter, i mindre grad til europæiske projekter, og faktisk over 10% har selv været involveret i rewilding-projekter. Og heldigvis er der mange flere, der ser mulighed for at komme til at arbejde med det. Så hvis man sådan skal sige det kort om den her graf, så kunne en af take-home-messages være, at det er en kendt term, det er ikke kun noget, der bliver brugt inden for forskning. Men dermed ikke sagt, at vi nødvendigvis lægger det samme i rewilding-begrebet. Så derfor spurgte vi også ind til det.
Og de her barer, de skal bestå sådan parvis fra resultater fra grå fra 2012, sort fra 2013. Og det her, det er min yndlingsgraf, fordi at den viser nemlig, at ikke ret mange respondenter associerer Vivaldi med forskning og alternative zoologiske haver. Og det er vi jo egentlig ret glade for, når det er noget, vi tager seriøst og arbejder med. Men derimod i langt højere grad mange af de kernebegreber, som Jens Christian også kom ind på, selvforvaltet natur, naturgenomretning, artsintroduktion og naturpleje. Så man kan sige med lidt andre ord, så taler vi i høj grad samme sprog, os der arbejder med det på den lidt teoretiske plan, og med dem, der skal implementere det. Så det synes jeg var rigtig positivt at få de her svar ud af de her spørgeskemaer. Så stillede vi også nogle spørgsmål til de sådan lidt mere ydre rammer omkring rewilding. Hvis rewilding skal implementeres, hvordan skal det så foregå? Skal det være hegnedyr, skal det være fridyr? På hvilken skala skal vi arbejde med at implementere rewilding? Og som I kan se op på grafen til venstre, så er der altså rigtig mange respondenter, der mener, at det kan sådan set foregå både i hegn og frit. Og hvis man kigger på svarene fra skala, hvor vi har spurgt til skalaen, jamen så først og fremmest kan man måske lige bemærke, at der er faktisk en hel del, der ikke har rigtig taget stilling til, på hvilken skala rewilding skal implementeres. Men af dem, der har taget stilling, så ser det ud som om, at det kan sådan set være fra lokal til regional skala. Og det er jo også en rimelig fin ting at kunne gå videre med, når nu man skal ud og arbejde med det i forvaltningen. En anden vigtig ting kunne være sådan noget som, hvad er det så for nogle arter, vi kunne være interesseret i at bruge i rewilding? Og vi har sat sådan en hel masse forskellige arter op på spørgeskemaet, som man så kunne tikke af. Og man kunne tikke lige så mange af, som man gerne ville. Og som I kan se her, så er der sådan en overvægt over mod de arter, som måske er mest kendte, og som også måske bliver betragtet som mindst farlige. Måske lige med undtagelse af vandbøffel her, og ulv og los. Og at de arter, der bliver betragtet som mere farlige, det er dem, der ikke piker så højt på den her sandsynlige rewilding-kandidat-graf. Der er måske lidt en tendens til, hen imod 2013, at der bliver accepteret flere vilde kandidater, eller arter, som bliver betragtet som vilde. Og det kunne måske være interessant at følge det over nogle år, hvordan det egentlig forandrer sig, det her. Men nu har vi altså fået sådan lidt nogle indikationer på, hvordan nogle af de ydre omstændigheder omkring implementering af rewilding-projekter kunne være. Så stillede vi også nogle spørgsmål til, hvad så udfordringerne kunne være. Hvad er simpelthen de største udfordringer ved implementering af rewilding? Og det er det her, som respondenterne de mener er de største udfordringer. Manglende områder, folkelig modstand og lovgivning om dyrevelfærd. Og som I kan se her på grafen for barn for folkelig modstand, så er den ikke ret høj i 2012 over i Aarhus, men faktisk ret høj over på Biodiversitetets symposiet i København. Og det kan selvfølgelig være forsaget af den geografiske fordeling til de her konferencer. Men det kunne måske også lige præcis være et udslag af, at i den her mellemliggende periode har kommet ulven til Danmark, og der har været en heftig debat omkring ulven i medierne. Men altså, den største udfordring, bliver der peget på, er manglende områder. Vi stillede sig også de spørgsmål om, hvad for nogle områder folk kunne tænke sig, som kunne være potentielle rewilding-områder. Og det grafen viser her, det er, at først og fremmest så piker ingen områder meget lavt. Ikke? Og det er jo positivt forstået på den måde, at der er ikke ret mange respondenter, der mener, at der slet ikke er areal til den her slags i Danmark. Derimod så piker nationalparker som det allerhøjeste, og det er måske ikke så overraskende, fordi det er vores store sammenhængende naturområder, eller i hvert fald ting sådan. Og derefter kommer ekstensive landbrugsjord, paragraf 3-områder, natur 2000-områder. Og jeg synes måske særligt, den her ekstensive landbrugsjord, den er interessant, fordi der kunne være nogle muligheder i øremærkning med EU-støtte på de her arealer, som kunne måske vandre mere over i at være naturarealer. Man kunne måske også ud fra sådan en graf her presse lidt på for at sige, jamen kunne rewilding-projekter, altså egentlig rewilding-projekter, forekomme i nationalparker, og så de her projekter, som man kunne kategorisere som projekter med aspekter af rewilding, i de områder, der er mindre og måske lidt mere fragmenteret natur, paragraf 3-områder, natur 2000-områder, ekstensive landbrugsjord. Yes. Så den sidste graf her er meget farverig, og den mest komplicerede graf, jeg kom til at vise,
Igen, så parvist er søjlerne for 2012 og 2013. Og det er, der har vi stillet nogle spørgsmål om, hvad folks personlige holdning var til rewilding, og hvad de mener, f.eks. borgere og lodsejere mener om rewilding, og hvordan effekten på biodiversitet og turisme kunne være. Og som I kan se her, så er der 80% af respondenterne, som er meget, altså har en personlig positiv holdning til rewilding, og faktisk også forventer, at borgernes indstilling til rewilding vil være meget positiv. Det er over 60% af respondenterne, der mener det. Der er også 80%, der mener, at effekten på biodiversiteten vil være positiv og tilsvarende positiv på turismen. Og måske mindre overraskende, at man ikke forventer, at lodsejerne vil være de mest begejstrede for de her rewilding-projekter. Men altså, igen synes jeg, det er meget positivt, at der er så stor positivitet ude blandt modtagerne, og at man faktisk også tror på, at det vil gavne, når nu eller hvis man skal i gang med at lave den her slags projekter. Så for lige at summere det hele op. Jeg har tre konklusioner, som jeg håber, I vil tage med hjem herfra. Og den første konklusion, det er for kortlægningsprojektet, hvor man faktisk kunne se, at der er 20% af de danske kommuner, som har i gangværende projekter med i hvert fald aspekter af rewilding. Så der er allerede en hel masse erfaring ude i kommunerne og ude i naturstyrelserne, og det er så bare et spørgsmål om at få den her viden fordelt alt efter, hvad for nogle projekter man har tanker om at skulle lave i sin egen naturenhed. Nummer to konklusion er fra spørgeskemaundersøgelsen, hvor hvad skal man sige, i store linjer kan man sige, at der er stor positiv modtagelse af rewilding, og at man også tror på, at rewilding skal implementeres i Danmark, og at det vil gavne biodiversiteten. Den tredje ting, jeg synes, man skal tage med fra de her spørgeskemaundersøgelser, det er, at der bliver peget på, at manglende områder er den største udfordring ved implementering af rewilding, men at der samtidig bliver peget på, at nationalparkerne kunne være mulige rewilding-områder, og der er også andre arealer som ekstensive landbrugsjorder, paragraf 3-områder og Natura 2000-områder, som kunne være interessante, måske mest i forhold til projekter med aspekter af rewilding. Og med det sagt, så vil jeg gerne sige tak til OB Jens Fonde, som støtter min forskning, og til nogle folk her, som har været behjælpelige med at være forsøgskaniner på spørgeskemaet, og Bente Sørensen, som har hjulpet med at målrette de her forespørgsler ud til kommuner og naturstyrelser, og det har været lidt af en stor opgave. Det var ikke helt så simpelt, som jeg troede i hvert fald. Og så selvfølgelig til de danske kommuner og naturstyrelser, som har kommet med svarene, som ellers kunne jeg ligesom ikke have lavet det her arbejde. Og selvfølgelig også til alle de deltagere, der er sikkert nogle af jer, der sidder herinde, som har svaret på de her spørgeskemaer. Tak.